supervejleder. Fødegangen søger jordmøder til et nyt vejlederteam. Brænder du for at sikre, at høje følelsesmæssige krav i arbejdet med fødende og pårørende på fødeafsnittet ikke forringer de nyuddannede og snarligt nyuddannedes sikkerhed og sundhed? Så er det dig, vi søger. Som supervejleder er du en del af et team, som sørger for kvalitetssikret vejledning af 7. semester jordemoderstuderende. Derudover har du vagter på fødegangen, hvor du står til rådighed som faglig sparringspartner. Har du yderligere spørgsmål, eller har du lyst til at søge stillingen, så kontakt hvilken som helst chefjordmoder i lokalet.